Dronningens crown statsminister, Mette Frederiksen, tjeneren for dronningen, har lige været en tur hos Israels Netanyahu for at snakke vaccineforretning og private public partnerships, ligesom World Economic Forums formål er. Israel, som er verdens big tech research center og apartheidstat, som allerede har indført deres vaccinepas. Så det skulle hun ned og drøfte med den store israelske leder fra Likud. Og dette afsnit handler om Israel og 9/11. Må vi se, om det bliver censureret. Ham-forbindelsen, Curse of Ham, som vi snakkede om i omkring den amerikanske borgerkrig, udsprang af britisk israelisme, der fik indflydelse i Storbritannien i det 19. århundrede, før det blev importeret til USA. Den er læren om, at mange hvide europæere efterkommer Israels tabte stammer, som er Guds udvalgte folk, mens moderne jøder er kasarer og bedragere. Hams forbandelse, faktisk lagt på Hams søn Kanaan, fader af kananæerne, forekommer i 1. Mosebog, pålagt af patriarken Noah. Den nøjagtige karakter af Hams syndsovertrædelse og grunden til, at Noah forbandede Kanaan, har været genstand for debat i over 2000 år. Nogle moderne forskere med udgangspunkt i den autoriserede King James version af Bibelen betragter forbandelsen fra Kanaan i 1. Mosebog som en tidlig hebraisk rationalisering af Israels erobring af Kanaan. Da Noah forbandede Kanaan i 1. Mosebog, brugte han udtrykket forbandet være Kanaan, en tjener af tjenere, som skal han være for sine brødre. I den efterfølgende passage af Sem må Kanaan være hans tjener, foregriber fortælleren Israels erobring af det lovede land, The Promised Land eller The Holy Land. Her kan vi se det på billedet med de 12 stammer af Israel. Bibelforsker Philip R. Davies forklarer, at forfatteren af denne fortælling brugte Noah til at forbande Kanaan som retfærdiggørelse for de senere israelitter. I 1960'erne, da den kristne identitet blev etableret som en vigtig indflydelse på den yderste højrefløj, troede man på kasar-forfædrefortællingen. National Public Radio medlem Eustace Mullins gentog disse Christian Identity påstande i et mærkeligt værk kaldet The Curse of Canaan. Mullins fulgte historiens gang som en kamp mellem Sem eller Shems efterkommere mod efterkommerne af Canaan. Han hævdede, at efterkommerne af kananæerne forurenedes ved at avle med en præ-adamitisk befolkning, der var sorthudede krydsninger med dæmoner fra tiden for Guds sønner af 1. Mosebog. Gennem historien repræsenterede kananæerne parasitære købmænd, begyndende med fønikerne og frem til den sorte adel. Ikke at forveksle med hudfarven sort, men den sorte adels slægtstam. Efterkommerne af Sem eller semitterne, mener han, bør ikke forveksles med de bedragere, som stammer fra edomitiske kasar. Efterkommere af Sem er opbyggerne af civilisationen og forfædrene til britterne. Således forklarer Mullins, menneskehedens historie i de sidste 3000 år har været historien om kampen mellem de skinnende efterkommere af Sem og de mørkere efterkommere af hans bror Ham. Og der kan vi se på billedet her, som illustrerer det meget godt, hvad Shems efterkommere Ham og Japhet, og hvordan de sådan nogenlunde afstammet fra og bevæget sig. Her kan vi, du kan læse mere om Kasaren og Askenazi oprindelsen i part 6 afsnittet af det samme navn, hvor at vi kigger nærmere på det. Som en evangelist, James Bagg, forklarer, du ser, at Gud har en plan for verden, og det hele er centreret omkring Israel. Evangeliske kontrollerer omkring 60.000 amerikanske radiostationer. De mødes i megakirker med 25.000 medlemmer og sidder i skolebestyrelser over hele landet.
hvad de alle deler af troen på, at Israel for evigt forbliver en jødisk stat. Dommedagsprofeti og teologi erklærer, at det jødiske folk skal bevare kontrollen over Israel og Jerusalem og genoptage Al-Aqsa, klippekuplen, før Jesus kan vende tilbage. Evangelister risikerer således at skabe det, præsten Barbara Rossing kalder en selvopfyldende profeti om død og ødelæggelse. Så kan man så spekulere i, hvem der har interesse i, at kristne ledes til zionisme. American Heritage Dictionary of the English Language beskriver en hebraer som medlem af det semitiske folk, en race nedstammende fra Abraham fra det gamle testamente, som ironisk nok også inkluderer de fleste arabere. En jøde er på den anden side en tilhænger af jødedommen, en religion overgivet af israelitterne. En zionist er medlem af en politisk bevægelse, der beskæftiger sig med at bevare og fremme målene for staten Israel. Disse udgør tre separate emner: race, religion og politik. At klumpe disse enestående spørgsmål sammen i en enkelt sammensværgelse er både forkert forstået og i modstrid med de historiske beviser. De fleste mennesker i den moderne verden indser, at det er forkert at dømme et menneske på race, en egenskab, som mennesket ikke har kontrol over. Ligeledes betragtes det som dårlig stil af de fleste offentligt at angribe en anden persons religion. Kun ens politik betragtes som et retfærdigt frispil for uenighed og argumentation. Det er her inden for politik, at der er sået meget forvirring. Tilhængerne af zionisme har i årevis dygtigt angrebet deres modstandere som antisemitter, i et sådan omfang, at mange amerikanere, både jøder og ikke-jøder, og især medierne, afskyr at betvivle og kritisere Israel det mindste. Desuden har den brede børste af antisemitisme ofte været brugt til at tilsvine enhver, der tilbyder et sammensværgelsesmotiv af historien. Selvom det måske er sandt, at der tidligere blev bygget hemmelige organisationer af både racemæssige og religiøse grunde, tjener forsøg på at bringe race eller religion ind i en diskussion om moderne hemmelige samfund og sammensværgelser kun til at forvirre, aflede og afvise samvittighedsfulde forskere. Selvom mange internationale finansfolk er jødiske, er det ej mere retfærdigt at beskylde den hebraiske race for en international sammensværgelse, end det for eksempel ville være at bebrejde alle kaukasier for Hitlers nazisters handlinger, påpeger Jim Mars i Who by Secrecy. Moses Hess fra 1812 til 1875 var en af de første vigtige ledere af den zionistiske sag, i det han blev betragtet som grundlæggeren af labor-zionismen, som oprindeligt promoverede jødisk integration i den marxistisk-socialistiske bevægelse. I 1862 udgav Hess Rome and Jerusalem, A Study in Jewish Nationalism, der opfordrede til oprettelse af et jødisk-socialistisk samfund i Palæstina efter inspiration fra den franske revolution. I Rom og Jerusalem forklarer Hess denne proces og leverer begrundelse for reformatorernes udnyttelse af ortodox jødedom. Citat: Jeg hævder, at den guddommelige lære af jødedommen aldrig på noget tidspunkt blev afsluttet. Den har altid vedvarende udviklet sig, og dets udvikling er baseret på harmonisering af jødisk genialitet med livet og menneskeheden. Finansmand Kahn, 1867-1934, blev sendt til London af Deutsche Bank i 5 år og derfra til Wall Street i 1893. Han var direktør for Council on Foreign Relations fra 1921 til 1934 for Union Pacific Railroad og for Rockefeller Equitable Trust, datidens på det tidspunkt rigeste. I sin bog Geneva vs. Peace fra 1937 mindes Comte de Saint-Gaulard, som var den franske ambassadør i London fra 1920 til 1924, en middagssamtale med denne Otto Hermann Kahn. Til middagen detaljerede Kahn angiveligt karakteren af den dialektiske proces med at stille 2 tilsyneladende modsætninger mod hinanden, ved at bakke op om den russiske revolution og samtidig fremme den globale kapitalismes sag. Herom sagde Kahn: Du siger, at marxismen er selve modsætning til kapitalismen, som er lige så hellig for os. Det er netop af denne grund, at de er direkte modsætninger over for hinanden. At de lægger de 2 poler på denne planet i vores hænder og tillader os at være dens akse. Disse 2 modsætninger som destruktiv bolsjevisme og os selv finder deres identitet i internationalen. Disse modsætninger, som ved antipoderne er imod hinanden i samfundet, mødes igen i deres doktriner i identiteten af deres formål og slutning, og i genindspilningen af verden ovenfra ved hjælp af rigdom og nedenfra ved revolution. Vores mission består ved at forkynde den nye lov og skabe en Gud,
Det vil sige ved at rense ideen om Gud og realisere den, når tiden skal komme. Vi renser ideen ved at identificere den med Israels nation, som er blevet sin egen messias. Og løsningen af det vil blive lettet af Israels sidste sejr. Hvad er slutningen? Den er allerede bestemt af vores mission og dannet af elementer spredt over hele verden. Vi er en liga af nationer, der indeholder elementerne fra alle andre. Israel er mikrokosmos, og bakterien er fremtidens by. Som der står, the germ of the city of the future, sagde Khan. I en artikel med titlen Zionisme vs. Bolshevisme, en kamp for det jødiske folks sjæl, tilskrev frimureren Winston Churchill disse omvæltninger til dem, han omtalte som internationale jøder. Han beskriver karakteren af det, han karakteriserer som bibeltroende jøder, nationale jøder, og til sidst skriver han om internationale jøder, i voldelig modstand mod al denne sfære af jødisk indsats stiger planerne for de internationale jøder. Tilhængerne af dette uhyggelige forbund er for det meste opdraget blandt de ulykkelige befolkninger i lande, hvor jøder forfølges på grund af deres race. De fleste, hvis ikke alle, har forladt deres forfædres tro og skilt alt deres åndelige håb om den næste verden fra deres sind. Denne bevægelse blandt jøderne er ikke ny. Fra Spartacus Weishaupt, grundlæggeren af den bayerske Illuminati, Karl Marx, Trotsky, Bela Kun, Rosa Luxemburg og Emma Goldman har dette verdenssamfund vokset støt. Churchill fortsætter. Denne sammensværgelse spillede, som en moderne forfatter Nesta Webster så dygtigt har vist, en absolut genkendelig rolle i tragedien den franske revolution. Det har været hovedkilden til enhver subversiv bevægelse i det 19. århundrede, og nu har dette band af ekstraordinære personligheder fra underverdenen i de store byer i Europa og Amerika grebet det russiske folk ved hårrødderne og praktisk taget blevet de ubestridte mestre i det enorme russiske imperium. Af broder Winston Churchill, 33 grads frimurer. Staten Israel skabtes af Rothschild og den britiske regering allerede i 1917 med Balfour-deklarationen. I 1897 afholdtes den første zionistkongres i Basel med et handlingsprogram, udarbejdet af Theodor Herzl, der skulle lede frem til en jødisk nationalstat. Efter at have finansieret de første jødiske kolonier i Palæstina i 1895, stiftede Rothschild-familien den zionistiske kongres for at promovere ønsket om at flytte jøderne til Palæstina. Det første møde afholdtes 33 år før Rothschild-familien oprettede Bank of International Settlements i Basel. Vi ser på billedet. Samme sted. 33 år før. Theodor Herzl, som var formand for mødet, skrev i sin dagbog, at det var essentielt, at jøder skulle lide for at realisere deres planer. Som vi ser på billedet fra bogen. Og at de skulle opfinde antisemitter for at likvidere jødisk velstand. Antisemitterne skulle assistere og blive zionisternes bedste venner. Der står her, the anti-Semites will become our most dependable friends, the anti-Semitic countries our allies. Herzl blev præsident for Zionist Organization, som vedtog Rothschilds røde heksagram i blot til at blive Israels flag. Det var altså det røde heksagram, der hang over skiftede navn til Rothschild i Frankfurt. Han havde det røde heksagram op over sit hus, og det kom så fra pravjøderne. Det kommer vi tilbage til i om Maranus i kapitel 7. Så det var altså Israels flag, der kom derfra i blot 666, 3 gange 6 kanter. Theodor Herzl, som sammen med Max Nordau organiserede den første zionistkongres, skrev senere også i sin dagbog, hvis jeg skulle opsummere kongressen med et ord, som jeg skal passe på ikke at offentliggøre, ville det være dette. Kolon. I Basel grundlagde jeg den røde jødiske stat. Hvis jeg sagde det højt i dag, ville jeg blive mødt af latter. Om 5 år måske, og bestemt om 50 år, vil alle opfatte det. 50 år efter blev der i FN-regi stemt for oprettelsen af staten Israel.
Så det var godt forudset. I 1933 underskrev Labour Zionism overførselsaftalen Havara med nazisterne og brød den internationale boykot mod regimet. Nazi-Tyskland ville kompensere tyske jøder, der emigrerede til Palæstina, for deres mistede ejendom ved at eksportere tyske varer til zionisterne i landet og dermed bryde boykotten. Mellem 1933 og 1939 kom 60% af alt kapital investeret i jødisk Palæstina fra tyske jødiske penge gennem overførselsaftalen Havara. Således var nazismen en velsignelse for zionismen gennem 1930'erne. Samtidig i 1933 finansierede Rothschild IBM's maskiner, som skulle organisere og administrere forfølgelserne af jøderne. I 1. verdenskrig udlånte de tyske Rothschilds til tyskerne, de britiske Rothschilds til britterne og den franske Rothschild-familie til franskmændene. De finansierer stadig alle sider af de her konflikter. IBM and the Holocaust. Versailles-fredskonferencen, som igennem urimelige krav til Tyskland sikrede en fremtidig konflikt, var verden baron Edmund de Rothschild, der byggede den første rørledning fra det Røde Hav til Middelhavet for at bringe iransk olie til Israel. Grundlagde Israel General Bank og blev kaldt fader til det moderne Israel. Rothschild spillede også en betydelig rolle i finansieringen af Israels regeringsinfrastruktur. James A. de Rothschild finansierede Knesset-bygningen som en gave til staten Israel. Og højesteretsbygningen i Israel blev doneret af Dorothy de Rothschild. Se Illuminati-symbolismen og obelisken i Knesset og i eller på Supreme Court of Israel. Rothschild nyder stort ejerskab af Israel, som altid har manglet vandforsyning, og derfor bekommer Israels overtagelse af Golan Heights-området fra Syrien Rothschild-familien velbelejligt. I 1948 underskrev en jødisk forsamling med en anden Israel-fader, David Ben-Gurion, i spidsen, et frihedsbrev, der skulle udgøre retsgrundlaget for en ny israelsk provisorisk regering. Denne uafhængighedserklæring beskrev Balfour-erklæringen og FN's resolution nummer 181, 33 stemmer for, som statens retslige folkelige grundlag, folkeretslige grundlag, med USA's 33. præsident, 33 graders primor og atombombemanden Harry Trumans godkendelse. Her ser vi resolution 181 fra United Nations. Israel har endnu ikke levet op til FN's delingsplan, altså resolution 181, som er statens entydige eksistensgrundlag. I part 1 A3 står, der skal oprettes en uafhængig arabisk stat, en uafhængig jødisk stat og et særligt internationalt styre over Jerusalem. Grænsedragningen mellem de to stater, den såkaldte 1947 grænse, medførte, at Israel fik 56% af Palæstina og palæstinenserne fik 44%. Araberne i den jødiske stat og jøder i den arabiske stat skulle, jævnfør Balfour-erklæringen, have fulde borgerlige rettigheder. Der stod, kære Lord Rothschild, Balfour-erklæringen, jeg har den store glæde på regeringens vegne at overbringe den følgende deklaration af sympati med jødiske sionistiske aspirationer, som er blevet overgivet til og godkendt af kabinettet. Regeringen ser med velvilje på etableringen i Palæstina af et nationalt hjem for det jødiske folk, og vil på bedst mulig måde medvirke til opfyldelsen af dette mål, men det indskærpes, at intet må gøres, som skader Palæstinas ikke-jødiske samfunds civile og religiøse rettigheder, eller de rettigheder af den politiske status, som jøder nyder godt af i andre lande. Jeg vil være dem taknemmelig, hvis de vil bringe denne deklaration til den sionistiske føderations kendskab. Deres hengivne Arthur James Balfour, udenrigsminister på vegne af den britiske regering. Lord Balfour, senere premierminister, havde også grundlagt den første internationale eugenikkonference i 1912 sammen med en ung Winston Churchill, den daværende første Lord of the British Admiralty. Charles Darwins søn, Leonard Darwin, blev udnævnt til formand
Israel har siden dets oprettelse med vestens ensidige hjælp efter hver krig imod de protesterende palæstinenser nægtet at levere de besatte områder af Palæstina tilbage. Her har Vesten og Israel konsekvent handlet stik imod internationale love og imod FN's resolutioner, ifølge socialistaktivist Phil Gasper, som forklarer. Før 1947 ejede jøder ca. 6% af jorden i Palæstina. I processen med at oprette staten Israel eksproprierede zionisterne 90% af landet, hvoraf langt størstedelen tidligere tilhørte araber. Hele byer blev tømt for palæstinensere, og der blev beslaglagt palæstinensiske frugtplantager, industri, rullende materiel, fabrikker, huse og ejendele. Næsten 1 million palæstinensere blev etnisk udrenset fra deres hjemland. Arabere, der forblev i Israel, blev andenklasses borgere, mens palæstinensere, der blev drevet ud af landet, blev tvunget til at leve i fattigdom i flygtningelejre i hele Mellemøsten. Israel vedtog loven om tilbagevending, som tillader enhver person af jødisk afstamning at emigrere til Israel, mens palæstinenserne ikke fik lov at vende tilbage til deres eget hjemland. Efter den 6 dage lange krig i 1967 besatte Israel yderligere territorier, inklusive Vestbredden, altså West Bank og Gazastriben. Der ser vi Gazastriben. På Vestbredden blev 55% af jorden og 70% af vandet beslaglagt til fordel for jødiske bosættere, der kun udgjorde en lille brøkdel af befolkningen. I Gaza fik 2.200 bosættere mere end 40% af jorden, mens 500.000 palæstinensere var begrænset til overfyldte lejre og slumområder. Israels handlinger er gentagne gange fordømt af FN, f.eks. FN-resolution 242 i 1967 og Sikkerhedsrådets skærpelse her i 1973 med resolution 338 samt nummer 2334 i 2016. Her hedder det, at Israels bosættelsesaktivitet udgør en åbenlys krænkelse af folkeretten og ingen juridisk gyldighed har. Kravet lyder, at Israel stopper sådan aktivitet og opfylder sin forpligtelse som besættelsesmagt i henhold til den 4. Genève-konvention. Men den amerikanske regering har sikret, at der ikke er gjort noget for at håndhæve en række FN-beslutninger. Siden oprettelsen har Israel været forsvar af Washingtons interesser i den olierige region i Mellemøsten. USA ønskede en klientstat i regionen, der kunne hjælpe med at forhindre folkelig modstand imod dens kontrol med olie. Som en konsekvens heraf har Israel modtaget milliarder af dollars i amerikansk bistand hvert år, hvilket har gjort det til en af de mest væbnede stater i verden. Cynthia McKinney har omtalt pro-Israel-løftet, løftet om pro-israelsk støtte og holdning, som amerikanske politikere bliver tvunget til at underskrive, hvis de ønsker at indgå i det politiske system i USA. Cynthias politiske karriere er derfor blevet saboteret af det, som hun kalder den rodløse, zionistiske lobby, som hun sagde med succes havde fået hende sparket ud af kongressen 2 gange, med hjælp fra operativerne inden for både de demokratiske og republikanske partier. Den amerikanske kongres forpligter den årlige betaling af en hyldest til Israel for over 3 milliarder dollars. Som en underholdende koloni bidrager USA med 100.000 af unge mænd og kvinder til at kæmpe og dø som lejesoldater i planlagte zionistiske krige i Mellemøsten. USA har ydet mere end 150 milliarder US dollars i direkte militærstøtte til staten Israel siden 1974. Den årlige støtte er blevet hævet med ca. 30% i en ny aftale fra 2019 til 2028. Cynthia McKinney og andres anklager om Israels uetiske karakter bakkes op af Eva Bartlett, en uafhængig kanadisk rettigheds- og retfærdighedsaktivist og freelance journalist. Her ses hun sammen med James Corbett, en anden credible journalist, som også, jeg også har respekt for. Hun har tilbragt årevis i det besatte Palæstina, hvor hun har dokumenteret zionistiske forbrydelser mod palæstinenserne i Gazastriben og frivilligt arbejdet med den internationale solidaritetsbevægelse ISN. I november 2008 sejlede Eva med den tredje Free Gaza Movement båd fra Kypern til Gazastriben, hvor hun derefter sluttede sig til ISM, ledsagende fiskere på havet og landmænd i grænseregioner. Så har jeg linket til nogle videoer i hendes blogindlæg. Der kan man se dokumentationen. Det er skræmmende, hvad vi kan se, hvad de laver. I begge tilfælde blev fiskere og landmænd, som det fremgår af videodokumentationen, voldeligt angrebet af den israelske hær. De blev beskudt og såret, dræbt eller bortført. I løbet af det israelske angreb i 2008-2009 ledsagede Eva og andre ISM-frivillige palæstinensiske læger i Gaza, der dokumenterede israelske forbrydelser
herunder ofre for kemiske våben som hvid fosfor, forarmet uran, forskellige projektiler og andre for krigsforbrydelser. Her ser vi ofre for hvid fosfor. Under angrebene i november 2012 dokumenterede Eva fra et centralt hospital i Gazastriben. Eva beretter om de forfærdelige og umenneskelige forhold, som beboerne i Gazastriben oplever i folkefængslet og skydeteltet Gaza, der er FN længere blevet karakteriseret som decideret ubeboelig. For eksempel er 97% af drikkevandet i Gaza uegnet til livsformer. Elektricitet er en sjældenhed, og hverken mad eller medicin tillades dyrket eller importeret i nærheden af tilstrækkelig grad. Eva beretter. I det landbrugerakkompagnement, jeg udførte i Gaza, fyrede mange israelske soldater live ammunition mod og omkring landmænd, mig selv og andre frivillige, i umiddelbar nærhed, i et forsøg på at angribe og skræmme landmænd fra deres jord. Israels politik med angreb på palæstinensiske landmænd og fiskere gør palæstinenser fuldstændig afhængige af utilstrækkelig fødevarehjælp og gør dem fuldstændig unødvendigt fattige. Vi kan forvente nøjagtigt nul handling eller retfærdighed via FN, når en sådan massakre bagatelliseres. Og når tidligere israelske massakre af palæstinensere aldrig er blevet stillet til ansvar af FN eller af den stat, som FN rutinemæssigt anmoder om at granske eget folkemord. Amerika har det fint med at oprøre, som Al-Qaida protesterer i Syrien, men når virkeligt ubevæbnede demonstranter i Palæstina i henhold til international lov udøver deres ret til at protestere mod bosætterne, der voldeligt udviser dem fra deres eget hjem og land, kaldes de voldelige terrorister. Hykleriet i Amerika og FN slutter aldrig, og som et resultat vil undertrykkelsen aldrig slutte. Jeg giver Eva Bartlett ret i. FN, UN Uninvolved in Peace. Forfatter Christopher Bolin skriver i sin Solving 9/11 The Deception That Changed the World, at zionisterne begyndte at bruge terrorisme som en taktik imod Vesten i 1940'erne og udførte falskplads-terrorangreb imod USA og Storbritannien lige så langt tilbage som bombningen af Jerusalems King David Hotel den 22. juli 1946 eller ved napalm og torpedobombningen af det ubevæbnede amerikanske fartøj USS Liberty i juni 1967, hvor 34 amerikanere bevidst blev dræbt ifølge nyligt frigivne dokumenter fra National Security Agency, NSA. Bombningen af luksushotellet blev bestilt af Menachem Begin, lederen af Irgun, en zionistisk terrororganisation i 30'erne og 1940'erne. Begin, en terrorist og åbenlyst racist, blev senere premierminister i Israel, en stilling som han holdt under invasionen af Libanon i 1982, som blev ledet af forsvarsminister Ariel Sharon. Ser vi Libanon, som for nylig blev bombet igen, og det skal man tjekke op på, fordi det har også Israel stående med fed skrift ud over sig. Det her, den her eksplosion i havnen af Beirut. Begin havde en jødisk supremacistisk opfattelse af verden, som han plejede at retfærdiggøre sine forbrydelser som terrorisme og folkemord med. Citat, palæstinenserne er bæster gående på to ben, sagde premierminister Begin i en tale til det israelske parlament Knesset, citerede Amnon Kapoliuk i artiklen Begin and the Beasts, udgivet i New Statesman 25. juni 1982. David Ben-Gurion, lederen af Haganah-militsen, der talte for brugen af terror som værktøj, støttede også bombningen af King David-hotellet, selvom Haganah offentligt fordømte bombningen bagefter. Mange forskere insisterer på, at Haganah direkte godkendte bombningen. Kolon, alt var koordineret med Haganah, erklærede tidligere premierminister Irgun og Irgun-leder Menachem Begin i et filmklip fra Israel Broadcasting-myndighedens Scroll of Fire-serie. Medlemmer af Irgun, der gennemførte terrorbombninger i 1930'erne og 40'erne, og dens politiske efterfølger i Likud-partiet, fastholdt verdenssynet om, at politisk vold og terrorisme er legitime redskaber i den jødiske nationale kamp for Israel. Ifølge Ari Pallinger og Leonard Weinberg, forfatter af værket kaldet Jødiske Selvforsvars- og Terroristgrupper inden oprettelsen af staten Israel, Rødder og Traditioner. Skrev Bolin. Premierminister Benjamin Netanyahu
deltog i et 2-dages 60-års jubilæum for King David Hotel-bombningen med tidligere terrorister i Irgun og Haganah, arrangeret af Menachem Begin Heritage House, University of Haifa og Association of Israel Irgun Fighters. Jerusalem Post bemærkede, at medlemmer af Haganah og Irgun havde været involveret i terrorbombningen. En af terroristerne ledte endda en rundvisning på hotellet, som han havde bombet, skrev Bolin i Solving 9-11 The Deception That Changed the World. I jødisk historie og jødisk religion forklarer den israelske jøde Israel Shahak, der var kritisk over for Israels politik, om årsagen til handlingerne fra sit lands regering. Shahak skrev, den største fare, som Israel som en jødisk stat udgør for sit eget folk, for andre jøder og for dets naboer, er dens ideologisk motiverede forfølgelse af territorial udvidelse og dens derfor uundgåelige række krige, der er resultatet af dette mål. I 1956 slugte jeg ivrigt premierminister Ben Gurions politiske og militære grunde til, at Israel indledte Suezkrigen i Egypten, indtil han på tredje dag af denne krig udtalte i Knesset, at den ægte grund for det var genoprettelsen af kongeriget David og Salomo til det gamle testamentets bibelske grænser for Israels land, hvilket gamle rabbinske myndigheder fortolker som ideelt tilhørende den jødiske stat, inkluderende følgende områder. Hele Sinai i syd og en del af det nordlige Egypten op til omgivelserne i Kairo. Hele Jordan i øst og en stor del af Saudi-Arabien. Hele Kuwait og en del af Irak syd for Eufrat. Hele Libanon i nord og hele Syrien sammen med en enorm del af Tyrkiet op til søen Varen samt Kypern i vest. I maj 1993 forestod Ariel Sharon formelt i Likud-konventionen, at Israel skulle vedtage de bibelske grænsers koncept som dets officielle politik. Som vi ser her, Greater Israel Project. Målsætningen om denne sionistiske landovertagelse i Mellemøsten går under betegnelsen The Greater Israel Project, eller kaldet Jinnon-planen, som henviser til en artikel, der blev offentliggjort i februar 1982 i det hebraiske tidsskrift Kivinium, der betyder retninger, med titlen En strategi for Israel i 80'erne. Planen har fra start af Moses Hess og senere Theodor Herzl været omtalt ønskværdigt, ligesom af sionister såsom Menachem Begin, Likud-partiets stifter, Israels dominerende højrefløjs ultrasionistparti, og endelig af dette partis nuværende leder Benjamin Netanyahu. Det store Israel-projekt kræver opdeling af de eksisterende araberstater i små stater. Citat, for at overleve skal Israel 1. blive en imperial regional magt, og 2. påvirke opdelingen af hele området i små stater ved opløsning af alle eksisterende arabiske stater. Små stater vil her afhænge af den etniske eller sekteriske sammensætning af hver stat. Følgelig er det sionistiske håb, at sekterisk baserede stater bliver Israels satellitter, og ironisk nok dens kilde til moralsk legitimering. Af Israel Shahaks oversættelse fremgår for eksempel, kolon, citat, Irak, der er rig på olie på den ene side og internt revet på den anden, er garanteret som en kandidat til Israels mål. Dens opløsning er endnu vigtigere for os end for Syrien. Irak er stærkere end Syrien. På kort sigt er det irakisk magt, der udgør den største trussel mod Israel. En irakisk-iransk krig vil rive Irak fra hinanden og forårsage dens undergang hjemme, før den er i stand til at organisere en kamp på en bred front mod os. Det kan man kalde konspiration. Spredning af befolkningen er derfor et indenlandsk strategisk mål af højeste orden. Ellers ophører vi med at eksistere inden for nogle grænser. Judæa, Samaria og Galilea er vores eneste garanti for national eksistens, og hvis vi ikke bliver majoritet i bjergeområderne, skal vi ikke regere i landet, og vi vil være som korsfarerne, der mistede dette land, der ikke var deres under alle omstændigheder, og hvor de var udlændinge til at begynde med. Motivet til 9-11 som startkatalysator for konceptet krig mod terror passer således til Jinnon-planens modsætninger. Citat, vi nyder godt af én ting, og det er angrebet på Twin Towers og Pentagon og den amerikanske kamp i Irak, citeres Benjamin Netanyahu i Maariv 16. april 2008. Netanyahu er forfatter af flere bøger, der opfordrer de vestlige nationer til at engagere sig i en global krig mod terror. Siden 1986 har Netanyahu opfordret USA og vestlige nationer til at optage våben mod israelernes fjender for at bekæmpe terrorister, som er betitlet flere af hans bøger. Det er meget godt, udtalte Netanyahu om, hvad angrebet betød for forbindelserne mellem USA og Israel, inden han redigerede sig selv.
Nå, ikke godt, men det vil skabe øjeblikkelig sympati. Han forudsagde, at angrebet ville styrke båndet mellem vores folk, fordi vi har oplevet terror i så mange årtier. Men de forenede stater har nu oplevet en massiv blødning af terror. Han godter sig over terrorismen og har skrevet mange bøger om det, tilfældigvis. Larry Silverstein, som leasede og forsikrede World Trade Center bygningerne imod terrorangreb kort forinden, snakkede i telefon med Benjamin Netanyahu i timevis hver søndag i flere år. Stålrammeskyskraberne var fyldt med asbest og var derfor ikke rentable at have stående. Selv bygning 7 imploderede utrolig nok, synkron ligesom de to tårne, ifølge den officielle konspirationsteori uden sprængstoffer. Nyhederne var endda ude i en liveudsendelse om eftermiddagen, hvor verden fortalte, at bygning 7 nu også var faldet, mens bygningen dog stadig stod synligt på samme tidspunkt i baggrunden af billedet. Silverstein sagde i et tv-interview, citat, "We decided to pull it, so we made the decision to pull and watch the building collapse." Den klassiske betegnelse for en kontrolleret nedrivning, da bygning 7, som er Salomon Brothers Building, var i brand. I live-studiet på dansk DR-TV var blandt andet NATO-general Kjeld Hillingsø, som vi ser her til højre i al sin tingeltangel og pomp og pragt med Uffe Ellemann, NATO's og EU's mand i dansk politik. Ser vi her med hans, al hans storkors og hele fastelavnsriset. Så på TRTV var general Hillingsø og Jens Claus Hansen fra Forsvarsakademiet på selve dagen den 11. september enige om, at der måtte stå en stab bag, og at der var eksplosioner i tårnene. Men det hørte vi så ikke mere om. I dagen efter var hele den vinkel væk, som de havde siddet og diskuteret i TV'et hele dagen på 11. september. Den zionistiske jøde og Netanyahu-ven Larry Silverstein fik altså lejekontrakten for Twin Towers kun 10 uger før 9/11. Han fordoblede forsikringen, der indeholdt en klausul for terroristers handlinger. Silverstein hævdede bag herefter, at der var to terrorhændelser, da to bygninger blev ramt af fly, som gjorde det muligt for ham at søge dobbelt skadesgodtgørelse og vinde. Silverstein gav senere modstridende beretninger om, hvorfor han ikke spiste morgenmad på restauranten World i Twin Towers den 11. september. En komplet afvigelse fra hans sædvanlige rutine. Eller for så vidt heller ikke forklare, hvorfor hverken hans søn Roger eller datter Lisa ikke mødte op på arbejde i World Trade Center den skæbnesvangre morgen. Se på, hvad Christopher Bolin og Robert Sungenis med flere fortæller om den forbløffende liste over højt profilerede zionistiske jøder forbundet med Twin Tower-komplekset, som alle bekvemt manglede for området den 11. september. Herunder Frank Lowy, Louis Eisenberg, Ronald S. Lauder, Jules Krall og Jerome Hauer. Og de fem, dem kommer vi ind på senere her, hvem de var. Dette er alt sammen særligt interessant i betragtning af Jerusalem Post-rapporten, ifølge hvilken Israels udenrigsministerium havde navnene på 4.000 israelere, der nævntes at være i området omkring Tvillingetårnen eller Pentagon på tidspunktet for angrebene, på trods af det officielt udmeldte bare ene dødsfald af en israeler. Måske har det noget at gøre med optagelsen af det zionistisk drevne selskab Odigo, senere købt af Converse Infosys, et israelsk firma, der specialiserer sig i telefonaflytning, som havde kontorer to blokke fra Twin Towers, at to af dets ansatte modtog øjeblikkelige beskeder, der advarede om et stort angreb 2 timer før flyene ramte tvillingetårnene. Den israelske avis Haaretz skrev historien 2 uger efter 9/11, sagde vicepræsidenten for Odigo, Alex Diamandis. Meddelelserne sagde, at der var noget stort i gang med at ske inden for et bestemt tidsrum, og det skete næsten på minuttet. Danmarks statsminister Poul Nyrup fortalte i en videooptagelse, at han havde fået en melding fra statsministeriet 10 minutter før det fysisk skete om, at nu var der overhængende fare for, at tårnene ville kollapse. Imponerende forudsigelse i lyset af, at det aldrig, hverken før eller senere i verdenshistorien, er sket, at den slags konstruktioner er kollapset på grund af kontorbrand. Ja, fysisk umuligt.
også hele historien med altså den kinetiske energi, hele det hele er fysisk umuligt. En lille smule jet fuel, som skulle have fået det her til at smelte sammen. Yeah right, den er god. Bolin og Sanjinis mærker en anden underlighed i alt dette, nemlig det israelske firma Sim, der forlod sit kontor på 10.000 kvadratmeter i North Twin Tower kun et par dage før 9/11, selvom firmaaftalen løb til slutningen af 2001, og som dermed tabte $50,000 i processen. Da FBI's Michael Dick indledte en undersøgelse af denne mistænkelige aktivitet, fjernede Assistant Attorney General Michael Chertoff ham fra sagen. Chertoff er israelsk statsborger. Hans fætter Benjamin Chertoff skrev den berygtede artikel for Popular Mechanics, der forsøgte at støtte den amerikanske regeringsposition den 11. september for at nedtone den skarpe kritik fra, amerikanske fysikere og forskere, der kritiserede den officielle historie om, hvordan tårnene kollapsede, som en videnskabelig absurditet og umulighed. Chertoffs mor, Livia Eisen, havde været agent for den israelske efterretningstjeneste Mossad. Chertoff spillede også en vigtig rolle i retsforfølgelsen af terrorbombningen i World Trade Center 8 år før i 1993. Han havde den endelige autoritet til fjernelse af stålbjælkerne fra Ground Zero. Denne fjernelse af bevis for kriminalitet blev foretaget på skrotpladser, der var ejet af sionister. To af disse junkyards var Hugo Neue Schnitzer East og Metals Management Northeast. Hugo Neue var en jødisk indvandrer. Han investerede i israelsk venturekapital hos Nir Belzer, der var senior manager for Israels Millennium Materials Technologies Funds, sammen med Oren Gaffrey. Gaffrey fungerede som direktør i Israeli Aircraft Industries Limited for BEDEC-divisionen, som specialiserede sig i konvertering af fly. Gaffrey uddannede også i Israels atomprogram, inklusive eksplosive belægninger af supertermit, den slags, der fandtes i støvet fra 11. september. Det var en anden sionist, Joram Shalman fra Powerlock Technologies, der indgik kontrakt om at fjerne 250 tons stålbjælker fra Ground Zero. Og fakta, stål smelter kun ved 2747 grader Fahrenheit. Jetbrændstof brænder ikke varmere end 1517 grader Fahrenheit. Det var officielt intet i World Trade Center-bygningerne, der kunne brænde varmere end jetbrændstof. Stærke indikationer peger på, at der var anvendt en sofistikeret form for supertermit på store dele af World Trade Center. Ehud Barak, Israels premierminister indtil marts 2001, kom til USA kort efter, at han forlod kontoret. Han kom til synligheden til at arbejde som en speciel rådgiver for Electronic Data Systems og som konsulent for SCP Partners, et Mossad-drevet privat investeringsfirma med fokus på sikkerhedsrelateret arbejde. Bolin mistænker klart dette på baggrund af det faktum, at SCP Partners i 2001 handlede med Metallurg Holding Incorporated samt Advanced Metallurgical Group NV, ved navn, og med, det hedder AMG, som begge delte den samme Wayne PA-adresse. AMG har specialiseret sig i produktionen af supertermit med andre, der fremstiller specialbelægninger af nanokompositter. Dette er samme Ehud Barak, der var i London-studiet på BBC inden for få minutter efter de eksplosive nedrivninger af Twin Towers den 11. september, hvor han uden nogen form for evidens erklærede, at der skulle være en krig mod terror og situation, amerikansk intervention i Afghanistan. Bolin nævner to andre interessante forbindelser. LVI Group Incorporated og Control Demolition Incorporated, som tidligere havde udført forskning og udvikling for flere millioner dollars i kontrakter for Forsvarsministeriet på områder som asbestbekæmpelse og forberedelse af strukturer til nedrivning inden anbringelse af sprængstoffer. Og hvad der kan være afgørende med hensyn til foruroligende omstændigheder, er Science Applications International Corporation, SAIC. SAIC leverede alle eksperter, der skrev NIST-rapportundersøgelsen af 11. september, og som også ledede efterforskningen af World Trade Center-bombningen i 1993. SAIC fremstillede ovenikøbet nanotermitter gennem det datterselskab Applied Ordnance Technology og leverer underentrepriser til CIA for at spionere på dets medarbejdere samtidig. Så er der endnu en interessant israelsk statsborger, Philip Selikoff, der endte som forfatter til den
officielle amerikanske regeringsrapport den 11. september. Tjurtjov-Selikov var fælles om skjulningen af de fem dansende israelere den 11. september. Der blev arresteret, men senere fik lov til at vende tilbage til Israel på en direkte ordre fra Michael Chertoff. Disse fem dansende israelere hoppede af glæde og fotograferede sig selv med Twin Towers sammenbrudt i baggrunden i Liberty State Park efter det første flyangreb. Senere så andre vidner dem fejre dagen på et tag i Weehawken, New Jersey, og derefter på en parkeringsplads i Jersey City. Beboere i området tilkaldte politi. De israelske mænd udgav sig som arabere, der styrede et flyttefirma i New Jersey. To af dem blev senere identificeret som agenter for israelske Mossad efterretningstjenesten. Michael Chertoff blev senere udnævnt til leder af Department of Homeland Security. Han brugte programmet Sensitive Security Information til at konfiskere bevismateriale for at forhindre efterforskning af 9/11. Herunder konfiskation af de tre private videobånd fra angrebet på Pentagon. Disse bånd er aldrig blevet frigivet. Myndighederne blokerer således efterforskning, som aldrig er blevet iværksat siden, og alle implicerede familiemedlemmer af de ramte har til dato indgået et påtvunget forlig udenom sags gennemførelse ved domstolen, ligesom der fra myndighedernes side er lagt låg på sagen. Der kan man selv studere videre på plane crashes, Shanksville og om flyene og kapringerne og om Pentagon og så videre. Det stinker alle sammen lige meget i forhold til de officielle forklaringer. I uddrag fra historien om India Singh fra Our World in Balance 37. april 2005 beretter India Singh, at der var et fælles projekt mellem P-TECH og MITRE Corporation, som dybest set så på huller i luftfartsadministrationen FAA's interoperabilitet og som samkoordineret med andre agenturer som retshåndhævelse i tilfælde af en nødsituation som f.eks. flykapring. Så de ledte efter, hvad folk ville gøre, hvordan de ville reagere i tilfælde af en nødsituation, finde hullerne og fremsætte anbefalinger til rettelser. Hvis nogen var i tvivl, var i stand til at skrive software til at udnytte disse huller, ville det have været P-TECH. Singh, nu især med FAA, hvis noget går galt, det er Singh, der siger det her, og at der nu især med FAA, hvis noget går galt, og der er en nødsituation med en bestemt flyvning, og DOD, Forsvarsministeriet, skal underrettes, skal et signal sendes på en eller anden måde, enten formidlet af et menneske eller automatisk. Hvis det formidles af et menneske, skal noget initieres på en separat computer for at starte en helt anden sekvens af begivenheder, interventioner, kryptering, meddelelser i up and downstream med mange andre organisationer, såsom NORAD, North American Aerospace Defense Command og andre terminalradarområder. Så alt dette skal planlægges, kortlægges, og det er her Enterprise Architecture kommer ind, som en slags blueprint for at holde alt sammen. Og det er det, P-TECH var så god til. Når du laver et virksomhedsarkitekturprojekt, har du stort set adgang til alt omkring organisationen. Hvor det udføres, på hvilke systemer, hvad informationen er, og du har stort set carte blanche. Hvis det nu er et større projekt, der strækkes over flere år, har teamet, der kommer ind, bogstaveligt talt adgang til næsten alt, hvad de vil. Fordi de opererer på et plan i massiv skala. Så ja, P-TECH var overalt, og jeg fik at vide, at de var på steder, der krævede godkendelse. Jeg fik at vide, at de havde logt på adgang til FAA, flykontrolcomputer. Jeg fik at vide, at de havde adgangskoder til mange computere, som du ikke havde på overfladen. Jeg kunne få adgang til næsten alt, hvad jeg ville i JP Morgan Chase. Der var fire krigsspil, fire simuleringer, foregik om morgenen den 11. september. Og jeg ville bare have folk til at huske hele karakteren af MITRE, som også udviklede software til intelligens, som inkluderede CIA og P-TECH. P-TECH med alle dets utallige foreninger ville have haft den indvendige viden, og ja, P-TECH var en CIA-front, og ja, P-TECH var beskyttet. Før P-TECH nogensinde blev ransaget, tog jeg det helt op til toppen af FBI. Virkeligheden af situationen er bevist for det svar, jeg fik der. Hold kæft og gå væk, ellers bliver du dræbt. I bund og grund
Jeg fik svar fra JP Morgan. Jeg fik svar fra PTAC. Jeg fik advarslen fra folk inden for FBI. JP Morgan Chase havde fortalt mig, at jeg skulle dræbes for at ligge inde med alle disse beviser. Jeg blev skræmt. Jeg skrev et brev til min chef om, at jeg var blevet skræmt af den tredje højst rangerede person i banken, General Auditor, Generalrevisionen. Så det er gået helt til toppen. De var meget klar over det og sagde, at de ville benægte at bruge PTAC på JP Morgan Chase. Faktisk ville de endda eksplicit benægte webadressen til webstedet, så ingen kunne få adgang til at se på det, sagde Indira Singh. Bolin skriver blandt andet følgende. Citation. At få kontrol med sikkerheden i World Trade Center var noget, som højtstående officer af den israelske militære efterretning aktivt havde søgt siden mindst 1987. Dette var helt klart en del af den israelske masterplan for 9-11. En plan formuleret i 1979 af Issa Harel, den tidligere chef for israelsk efterretning, direktør for Shin Bet 1948-1952, direktør for Mossad 1947-1963. Issa Harel, tidligere direktør for Haganah efterretninger 1940'erne, ses som grundlæggerne af den israelske efterretningstjeneste. Haganah og Irgun var de største sionistiske milits- og terrororganisationer i Palæstina inden oprettelsen af Israel i 1948. Omkring 20 år tidligere havde Issa Harel fortalt Michael D. Evans, en amerikansk sionist, at terrorisme ville komme til Amerika. Arabiske terrorister ville ramme den højeste bygning i New York City som et symbol på jeres fertilitet, sagde Harel. Et team af højtstående israelske efterretningsveteraner, mænd, der havde arbejdet under Harel siden grundlæggelsen af den israelske efterretningstjeneste, modtog sikkerhedskontrakten fra havnemyndigheden i New York og New Jersey, PA, i 1987, ifølge en Washington Post-artikel fra 12. april 1987. Havnemyndigheden administrerer operationer i New Yorks lufthavn, ligesom det gjorde i World Trade Center, inden komplekset blev udlejet til Larry Silverstein i slutningen af juli 2001. Steven Berger var direktør for havnemyndigheden og ejer af World Trade Center, da Atwell Security, et Mossad-selskab, modtog sikkerhedskontrakten i 1987. I 1993 blev formand for Federal Reserve i New York, Morris Greenberg, en CFR viceformand og en af Rockefeller-familiens store aktive partnere og medarbejdere af Jules Krohl-selskab, da det største forsikrings- og finansielle serviceselskab i historien dengang, American International Group, AIG, som blev bailet ud i finanskrisen, købte 20% af Krohl. Greenberg er meget tæt på Henry Kissinger. Hvad ser vi Greenberg og Kissinger? Der blev formand for AIG's internationale rådgivningsbestyrelse i 1987. Greenberg var dybt involveret i Kina i 1980'erne. Morris Greenberg og Jules Krohl er forbundet med de vigtigste aktører omkring 9-11 på så mange måder, at deres forbindelser vil fylde en bog, skrev Bolin. For eksempel, så er jeg pillet noget af det ud. Krohl kontrollerede sikkerhed ved World Trade Center komplekset i 2001. Krohl blev ansat af Kuwait i oktober 1990 for at finde Saddam Husseins skjulte rigdom. Krohl begyndte at drage fordel af krigen i Irak i april 2003, da den modtog kontrakter om beskyttelse og sikkerhed for regeringsorganer og virksomheder i Irak. Krohl var i bestyrelsen for den Israel-baserede Challenge Fund med israelske regeringsembedsmænd fra det højeste niveau, herunder Israels nationale sikkerhedsrådgiver og leder af National Security Council, en tidligere leder af Shin Bet, tidligere generaldirektør for Udenrigsministeriets anlæggende og forsvar, tidligere kommandør for det israelske luftvåben, centralkommandoen og Israel Defense Forces teknologi- og logistiske afdeling samt lederen af Boeing. Krohl Associates havde mange venskaber og forretningsforbindelser, som alle har forbindelse til sionistiske tænketanke, israelske efterretningsfronter og jødiske organisationer, som igen fører tilbage til Goldman Sachs-karteller. Det er således blevet beskrevet som en slags privat CIA, hvilket gør det endnu mere mistænkeligt, da Jules og Jeremy Krohl fra Krohl Incorporated efter bombningen i World Trade Center i 1993 blev bedt af New Yorks havnemyndighed om at hjælpe med at designe nye sikkerhedsforanstaltninger for World Trade Center-komplekset, hvor de betalte 2,5 millioner dollars for privilegiet. Med dette enorme eftersyn var en omfattende analyse af fremtidige terrortrusler og hvordan de kunne adresseres, med vurderinger, der konkluderede, at et andet terrorangreb mod World Trade Center var sandsynligt. Endnu mere utroligt er den specifikke citering af terrorister, der bevidst flyver ind i World Trade Center-tårnene. Igen er det godt forudset.
Den grundige researcher Whitney Webb skriver, den 11. september 2001 var Jerome Hauer, en national sikkerhedsrådgiver ved Institut for Sundhed og Human Service, administrerende direktør hos Kroll Associates og gæst på national TV på grund af sin baggrund med terrorbekæmpelse og en specialiseret viden om biologisk krigsførelse. Jerome Hauer er bedst kendt for at være direktør for New York City Office for Emergency Management, da han tog beslutningen om at bygge et krisecenter for $13 millioner på 23. sal i World Trade Center bygning 7, der som nævnt kollapsede symmetrisk ved fritfaldshastighed ned i eget fodaftryk, officielt på grund af kontorbrand. Skal vi lige huske. Dette krisecenter blev afsløret i juni 1999 og blev genstand for spændinger mellem agenturet og politidepartementet, hvis eget kommandocenter på One Police Plaza indtil da havde været i fokus for beredskabsoperationer. Jerome Hauer var tidligere direktør for New York City's kontor for nødadministration under borgmester Rudy Giuliani fra 1996 til 2000. Derudover var han tidligere ansat og lige her Giuliani, kongelige ridder af Savoy og Windsor under Trump-kampagnen også. Derudover var han Hauer tidligere ansat i Kroll Incorporated, der studerede biologiske terrorangreb. Hauer var en verdensomspændende beredskabsekspert for IBM og også rådgiver for Justitsministeriet, en Scotland Yard og en israelsk militærkonsulent, der var besat af bygningskollaps og involveret i en anthrax-begivenhedssimulering kaldet US Operation Dark Winter, som var kodenavnet for en simulering af bioterrorangreb, der blev udført fra 22. til 23. juni i 2001, forklarer Webb. Dette var en simulering af en uægte version af et skjult og udbredt kopperangreb på USA, som herefter tilfældigvis blev ramt af en mildbrandsangreb. Nu kan jeg huske de der mildbrandsbreve der. Den øvelse i juni 2001, kendt som Dark Winter, forårsagde også mange aspekter af regeringens pandemirespons, som senere ville dukke op igen i oktober 2019's simulering af Event 201, der forårsagede en global pandemi forårsaget af en ny coronavirus, bare måneder før covid-19-udbruddet. Derudover ville den amerikanske regering føre sin egen flerdelsserie af pandemisimuleringer, kaldet Crimson Contagion, der også ville forudsige aspekter af covid-19-udbruddet og regeringsreaktionen, ligesom Obama og Rockefeller Foundation også på foruroligende vis havde forudset eventet via henholdsvis en tale i 2014 og en rapport fra 2010. Læs rapporten i kapitel 6 afsnittet her om Rockefeller. Og ligesom Gates har snakket om så mange gange i sine foredrag, alt det pandemiplader. Webb fortsætter. Efter en yderligere undersøgelse har de vigtigste ledere af Event 201 og Crimson Contagion ikke alene dybe og langvarige bånd til den amerikanske efterretningstjeneste og det amerikanske forsvarsdepartement. De var alle tidligere involveret i den samme øvelse i juni 2001, Dark Winter. Nogle af disse samme personer ville også spille en rolle i FBI's saboterede undersøgelser af de efterfølgende mildbrandsangreb og håndterer nu vigtige aspekter af den amerikanske regerings svar på covid-19-krisen. En af disse personer, Robert Catlett, og her kan vi lige se spillet fra Illuminati Game fra 1994. De her kort om, altså, det er unreal, det der foregår. En af disse personer, Robert Catlett, overtog for nylig hele den amerikanske Department of Health and Human Services, HHS, COVID-19-reaktionsindsats. På trods af, at han for nylig og direkte var ansvarlig for handlinger, der unødigt inficerede amerikanere med covid-19. Andre store spillere i Dark Winter er nu nøgleaktører bag de bioforsvar masseovervågningsprogrammer, der i øjeblikket promoveres som en teknologisk løsning på covid-19's spredning, på trods af bevis for, at sådanne programmer faktisk forværrer pandemiske udbrud. Andre har stadig tæt tilknytning til insiderhandlen, der for nylig fandt sted blandt en udvalgt gruppe af amerikanske senatorer med hensyn til den økonomiske virkning af covid-19 og er indstillet
til personligt at drage fordel af lukrative kontrakter, til at udvikle ikke kun én, men størstedelen af eksperimentelle covid-19-behandlinger og vacciner, der i øjeblikket er under udvikling af amerikanske virksomheder. Den artikel her blev skrevet i, jeg tror det var maj 2020. Navnet på øvelsen stammer fra en erklæring fra Robert Catlick, som deltog i manuskriptet, der blev oprettet til øvelsen, i det han sagde, at manglen på koppevacciner til den amerikanske befolkning betød, at situationen det kunne blive en meget mørk vinter for Amerika. Catlick, en veteran fra George W. Bush-administrationen og en tidligere lobbyist for militær efterretningstjeneste entreprenør, leder nu HHS COVID-19-respons og leder Trump-administrations 2019 Crimson Contagion-øvelser, der simulerede et forkrøblende pandemisk influenzaudbrud i USA, der først havde sin oprindelse i Kina. Ligesom Rockefeller-rapporten Shaping the Future of Technology fra 2010, samme oprindelse i Kina, ligesom det skete i deres virkelighed. I en anden artikel fra The Last American Vagabond, også af Whitney Webb, fremgår det, at en af de tre virksomheder, der i 2020 er klar til at opbygge et nationalt coronavirus-overvågningsprogram for USA, er nødadministrationssoftwarevirksomheden Juvara. En af deres nøgleprodukter kaldes M-Track, som ifølge Juvaras websted giver sine klienter muligheden for at spore patienter, mennesker, kæledyr og populationer gennem enhver form for begivenhed. Det software er generelt stærkt afhængig af Google-fremstillet eller eget med software. Juvara kan prale af, at dens produkter er blevet brugt af regeringen til at koordinere reaktioner på masseskyderier, såsom skyderierne i Las Vegas og på Pulse Nightclub, og tidligere pandemiske skræmsler som svineinfluenza, H1N1, fugleinfluenza, Ebola og SARS. Så den virksomhed, den har altså ligget inde med alle de her, og koordineret det her. Juvaras softwareprodukter bruges af 80% af de statslige og offentlige sundhedsagenturer, og over 50 forskellige amerikanske føderale agenturer, inklusive FBI, statsafdelingen og Homeland Security. Det er også en entreprenør for det amerikanske militær. I midten af marts frigav den en gratis softwaretilføjelse til eksisterende klienter i regeringen for at spore coronavirus-sager, herunder formodede sager, såvel som antallet af dem under obligatoriske og frivillige karantæner. Det var altså i marts 2020, ikke i 2021, hvor jeg laver den her video nu. Juvara var en bemærkelsesværdig deltager i den private sektor i serien af Crimson Contagion simuleringer, der blev foretaget sidste år af Department of Health and Human Services, HHS, overvåget og designet af HHS Assistant Secretary for Preparedness and Response, Robert Catledge. Et fokus på disse simuleringer, der gik forud for krisen i løbet af et par måneder, var brugen af overvågningen for bedre at håndtere social afstand blandt amerikanerne. Donald Trumps svigersøn Jared Kushner stod i spidsen for en taskforce i den private sektor, der sigtede mod at opbygge et nationalt overvågningssystem for virus for at give regeringen et nærrealtidssyn på, hvor patienter søger behandling og for hvad. Dette foreslåede landsdækkende netværk ville ifølge en rapport blive brugt til bedre at informere regeringens beslutningstagere om, hvilke dele af de forenede stater, som situation kan slappe af for social distancering og hvem som ikke kan. Politico trampede let i sin diskussion af et sådan systems sandsynlige virkninger på borgerlige frihedsrettigheder, men bemærkede, at nogle kritikere sammenlignede dette foreslåede system med den patriotiske lov Patriot Act, der blev vedtaget efter angrebene den 11. september, som aldrig er blevet tilbagerullet. Og det har man lige bemærket. Man opfinder løbende nye frygtscenarier som terror, masseskyderier og virus for at retfærdiggøre bevarelsen af frihedsindskrænkninger for befolkningen. Det kan man vist roligt sige er sket nu her med COVID-19. Resultatet af terrorangrebene blev som bekendt de afledte invasioner af Irak og Afghanistan, som en del af den langsigtede Pentagon-strategi, parentes og Yenon-plan. Her i denne video, som jeg linker til, afsløret af General Wesley Clark, ser han på billedet, som havde modtaget et memo i Pentagon om forestående planlagte angreb på 7 lande, afsluttende med Iran. Og da han blev spurgt om hvorfor, jamen det fik han, det vidste de ikke. Det skulle de bare. De samme metoder, som anvendes omkring 9-11 med at skabe fjendebilleder,
blev brugt til at skabe en ekstraordinær vækst i krigsindustrien i de forrige århundreder. Gennem 2. verdenskrig gik våbenproduktionen i USA fra omkring 1% af det årlige BNP til 40% af BNP. Under en stigning. Forskellige amerikanske virksomheder, såsom Boeing og General Motors, opretholdt og udvidede deres forsvarsdivisioner, og hele virksomheder blev dermed opretholdt af militære kontrakter alene. I 1942-1945 overvågede War Production Board produktionen af 183 milliarder dollars hver i våben og forsyninger, ca. 40% af verdens produktion af ammunition. Storbritannien, Sovjetunionen og andre allierede producerede yderligere 30%, mens aksen kun producerede 30%. En fjerdedel af USA's output var krigsfly, en fjerdedel var krigsskibe. Store fremstillingsvirksomheder nød størstedelen af forretningen. Og her kan vi se, hvem der producerer våben. De producerer lige så meget som resten af verden til sammen. I 1948, man kalder det krigsselskab, i 1948 forelagde præsident Truman kongressen det næststørste fredstidsbudget i amerikansk historie og hævdede behovet for at imødegå truslen om totalitarisme over hele verden, specifikt truslen fra russisk kommunisme. Se her, hvem det er, der har Russia Wants War. Se, hvor alle, hvem det er, der omkranser hvem med militærbaser. Det budget udgjorde 39,6 milliarder dollars, hvor næsten halvdelen var dedikeret til militærudgifter og internationale anlægner. Disse enorme udgifter skabte en helt ny industri i USA, videt til produktion af våben til Pentagon. Industrien, der blev kendt som det militærindustrielle kompleks, blev en af de største industrier i USA og den grundlæggende del af nationens økonomi. Journalist Tommy Hansen, ærede være hans minde, han døde i 2019, som flyttede til Tyskland og startede sin egen uafhængige avis, Free 21, skrev i en artikel om præsidenternes pengeklub i 2017, at gennem de sidste 40-50 år har stadig mere magtfulde familier med dybe interesser i olieindustrien og med kontrol over politiske beslutninger på allerhøjeste niveau sat agendaen for verdens udvikling. I kraft af tilknytning til firmaer som f.eks. Carlyle Group har de samme familier i dag skabt milliardværdier, og krig er blevet en både politisk og økonomisk nødvendighed. Carlyle Group er i dag en af verdens største private... Det var den største private kapitalfond, men den er overhældet af Blackstone nu, og har en skiftende perlerække af tidligere præsidenter og ministre fra USA og USA-venlige regimer fra hele verden på lønningslisten. Da firmaet blev stiftet, var oddsene for dets kerneforretning forsvarsindustri særdeles dårlige, men i kraft af den første golfkrig fik Carlyle Group vind i sejlene, og flere toppolitikere kom på lønningslisten. Den helt store katalysator for firmaets vækst blev 11. september 2001, og de krige begivenheden siden har afstedkommet. Carlyle Group har bevaret sin position i magtens centrum helt frem til i dag, hvor præsident Obama for eksempel i 2011 udnævnte den mangeårige Carlyle-partner Jerome Powell som ny præsident for den amerikanske nationalbank, The Federal Reserve, en post som denne også besad under Donald Trump i 2020. The Revolving Door, de har det med at ryge ind og ud af regeringen og store virksomheder, og først på den ene side Democrats og så over på Republicans, og ja... Ingen forskel der. Tilknytningen af George W. Bush, den ældre, bragte nye og ikke mindst mellemøstlige dimensioner til Carlyles kontraktnet. Bush-familien havde tætte forbindelser til det saudiarabiske kongehus, som især byggede på 1973-aftalen om olie kun for dollar mellem USA og Saudi-Arabien, og den efterfølgende massive amerikanske tilstedeværelse i landet. Bushes forbindelser omfattede også forretninger med en af Saudi-Arabiens rigeste familier, Bin Laden-familien. Bakker Bin Laden, overhovedet i Saudi Bin Laden Group, var blevet uddannet på et universitet i Florida i 1979 og havde et bredt amerikansk netværk. I 1990'erne rejste George W. Bush store beløb fra Saudi-Arabien til Carlyle Group. Han tog på rejse til Thailand og Sydkorea, besøg, der blev efterfulgt af massive investeringer fra de respektive lande i Carlyle, og siden store Carlyle-opkøb af industrier, teleselskaber eller finansvirksomheder med videre i de respektive lande. Sideløbende har man opbygget amerikanske militærbaser i det meste af Asien og Mellemøsten, i vid udstrækning bygget af Halliburton og Saudi Bin Laden Group. Her ser vi på billedet Halliburton Locations. Research centers.
Men golfkrig og små konflikter op gennem 1990'erne var ikke nok til at holde troen oppe på den amerikanske krigsindustris fremtid. Det blev beskrevet utvetydigt i rapporten Rebuilding America's Defenses fra 2000, udgivet af en tænketank ved navn Project of a New American Century, og underskrevet blandt andet Paul Wolfowitz, Gordon Libby og Donald Rumsfeld. I afsnittet Creating Tomorrow's Dominant Force hedder det, at kun en katalyserende katastrofe som et nyt Pearl Harbor kan sikre den hurtige transformering af den amerikanske krigsindustri, som er ønskelig af både økonomiske og politiske årsager. Godt, så de indrømmer, at de ønsker et nyt Pearl Harbor, som kan afstedkomme deres fremtidige profit via krig. Pentagons største kontraktpartner fik gigantiske ordner efter 2001, og alene invasionen af Irak har som bekendt været af største betydning for AP Møllers formue. AP Møller Mærsk var enekontrakter for Pentagon med hensyn til containertransport under den første golfkrig. Tilsvarende var Carlyle Group i 2005 vokset til via sine investeringer at være Pentagons efterstørste samarbejdspartner. Et samarbejde med en partner, hvis budgetter er politisk bestemt og vokset markant siden 2001. Læs i kapitel 7, Chabot-afsnittet om de forsvundne millioner fra Pentagon, Pentagon-styret og hvem der stod bag. Med efter september 2001 opstod den nye fjende, som våbenindustrien og magtmennesker i USA havde manglet. Ikke alene skabtes et øjeblikkeligt boom i stort set al industri, som havde blot perifær berøring til forsvarssektoren, men udsigten til meget store krigsoperationer i årene herefter skabte fornyet og velbegrundet optimisme. Pentagon fik allerede dagen efter 9/11 låning på nye milliarder, og samtidig blev der igangsat langsigtede projekter med nye bevillinger til NSA og CIA under overskriften Krigen imod terror. Overvågningsindustrien forvandlede sig fra at være et mindre erhverv til at blive en global industri, og i kølvandet på krigene voksede genopbygningsindustrien til hidtil uanede størrelser. I alle disse sektorer har Carlyle Group siden placeret sine investeringer. Blandt de nye investorer i Carlyle Group er f.eks. regeringerne i Abu Dhabi og de forenede arabiske emirater. Carlyle Group har i dag 1.400 ansatte, det var i 2017, fordelt på 34 kontorer verden over. Carlyle har i alt ca. 1.500 investorer fra 74 lande. Flere uafhængige researcher og politiske kommentatorer har gennem året beskæftiget sig med Carlyle Group, og den åbenlyse magtkoncentration i grænselandet mellem politik, våbenindustri og penge. Journalist Wayne Madsen siger for eksempel, citat, Carlyle bruger Bush Senior til at gøre entré i adskillige regeringskontorer rundt om i verden, hos præsidenter, premierminister, konger, sheikher, emirer og sultaner. Bush Senior bruger forbindelserne til at få penge ind i Bush-kooperativer, hvis fonde så igen finder vej ind i Bush-familiens kampagnemaskiner. Citat slut. Carlyle er desuden gennem en lang række selskaber og datterselskaber inden for våben og aerospace den ubetinget største leverandør af udstyr, køretøjer og ammunition til det amerikanske forsvar og hermed til den amerikanske krigsmaskine samt i vid udstrækning hele NATO-apparatet, skrev Tommy Hansen altså i 2017. Stadig højt placeret på listen over Australien og New Zealands rigeste personer er ex-Goldman Sachs' David Lowy, som samarbejdede med Larry Silverstein om den 99 år lange leasingaftale og lejede et indkøbskontorområde kaldet Mall på World Trade Center, bestående af ca. 427.000 kvadratmeter detailgulvbelægning, var dette kun et i en række detailforretninger med base i USA, Australien og Asien. I en af deres egne pressemeddelelser er Westfield America aktiver til en værdi af 59 milliarder dollars, der repræsenterer 124 indkøbscentre i fire lande med over 10 millioner kvadratmeter butiksareal. Det er verdens største detailejendomsgruppe efter aktiekapitalisation. Intet usædvanligt der, men det tager en lidt anden nuance, når vi indser, at Lowy også var medlem af den jødiske terroristgruppe Haganah og kæmpede i den israelske uafhængighedskrig som medlem af Golani Brigade, en af de mest stærkt dekorerede infanterienheder i Israels forsvarsstyrke og en af de mest tvivlsomme, når det kommer til zionistisk fanatisme. Her ser vi David Lowy få sin kongelige ridderorden af dronning Elisabeth. Og her ser vi Golani Brigade soldater,
Efter indsættelsen af Golani-soldater i Hebron i december 2011 blev det rapporteret, at byens indbyggere har oplevet en åbenlys forværring af soldatens adfærd, som et resultat af tilbageholdelse, trusler, provokation og arrestation af børn og teenager, vilkårlig tilbageholdelse af palæstinenser eller blokering af adgangen til veje, slået eller truet med at slå tilbageholdte beboere, religionsbaserede provokationer og fornærmelser, tvangsindbrud i hjem og krænkelse af palæstinensisk ejendom og gengældelse mod lokale og internationale menneskerettighedsaktivister. Så de er nogle hyggelige soldater, der overfalder våbenløse, forsvarsløse, almindelige mennesker. Med en militær virksomhedshistorie som Lowy's vil det ikke komme som et chok, at han har fingre med i både bank og politik. Her ser vi det der Golani Brigade fra Hebron. Så altså, det er ikke overraskende, at Lowy har fingre med i bank og politik. Efter at indvandre til Australien i 1950'erne, hvor han blev nær ven af en anden tycoon-sionist, Rupert Murdoch, som vi kommer til, har han bevæget sig i bankkredse i årtier og havnet i bestyrelsen for Australiens centralbank, Reserve Bank of Australia, som Australiens Federal Reserve System, og udsteder amerikanske dollars, samme måde som USA. Grundlagt med egne penge er Lowy formand for det israelske Institut for National Strategi og Politik, der er baseret på Tel Aviv University i Israel, en udvidelse af den slags akademisk sionisme, som neokonservative PNAC-folk som Richard Perle, Donald Rumsfeld, John Bolton og Paul Wolfowitz ville værdsætte. Tilbringende et par måneder af året i Israel giver det ham tid til at indhente gamle venskaber, som tidligere omfattede Ariel Sharon og nu Benjamin Netanyahu, Ehud Barak og Ehud Olmert, som alle er højreorienterede Likud-parti-militanter. Det var Avinoram Baraks bror, der fortalte Sydney Morning Herald, at Lowy's indflydelse er sådan, at hvis han ville tale med nogle politikere i Israel, så kunne han, og de ville lytte. Mens Lowy har holdt lav profil i forhold til sit engagement i 9/11, har han været travlt bag kulisserne med at samle dem, der dragede fordelen af angrebene. Lowy Institute for International Politik er en anden tænketank af CIO-konservative, militær efterretning, bank- og administrerende direktør og elitefamilier, der møder hinanden for at lede global politik fra et australsk perspektiv. Det er den asiatiske højborg i Brzezinskian økonomi, den trilaterale kommission, tænketank fra 1973. Se her Reserve Banks trilaterale symbol, og så se, så har vi den trilaterale kommissions Zbigniew Brzezinski, som we say the technotronic era involves the gradual appearance of a more controlled society, such as society would be dominated by an elite, unrestrained by the traditional values. Soon it will be possible to assert almost continuous surveillance over every citizen and maintain up-to-date complete files containing even the most personal information about the citizen. These files will be subject to instantaneous retrieval by the authorities. Det må man sige, den udvikling i 1984, den er voldsomt eskaleret som planlagt. Rand Corporation, Brookings Institute, JP Morgan, Chevron, Hudson Institute, og hvad de ellers, og dem alle sammen, Goldman Sachs ledere og embedsmænd i Homeland Security. Hele det militære industrielle kompleks er der, og mere til. Skulle der være nogen PR-problemer, er Likud-tilhængere og mediemogul Robert Murdoch altid ved hånden. Modtager priser fra ADL, Anti-Defamation League, United Jewish Appeal og New York-baseret Museum of Jewish Heritage, mest på grund af de betydelige donationer, han har givet til organisationerne over flere år. Den australsk fødte Oxford-skolede mediemogul, medlem af CFR, ridder af Malta og milliardær Rupert Murdoch har været venner med baron Jacob Rothschild siden 1960'erne. Murdoch blev i 82 hædret som årets kommunikationsmand af den amerikanske jødiske kongres. Her ser vi hans Fox News, ham der er det, Corporation og Koch Brothers og Trump-kampagnen. Medierne er imod Trump. Yeah, right. Murdoch,
der har tendens til at håndhæve en pro-israelsk bias i de publikationer, han ejer, er en nær ven af Ariel Sharon, har store investeringer i Israel og en stærk tilhænger af Israel og dets indrigspolitik. Murdoch har sammen med Jacob Rosild investeret i Genie Oil and Gas, et datterselskab af IDT Corporation, der gennemførte skifergas og olieefterforskning i Colorado, Mongoliet, Israel og Golan Heights i Syrien, som Israel har nappet. Også med Trump. Genie Energy. ADL, Anti-Defamation League fra 1913, som modtager store donationer fra Murdoch, er ifølge deres hjemmeside a global leader in exposing extremism and delivering anti-bias education and is a leading organization in training law enforcement. De er ifølge hjemmesiden aktive i at stoppe cyberhad og antisemitisme på sociale medier via censurering af indhold ved brug af big data og AI. Der kender vi en hel del, som får slettet alt deres indhold og lige så snart de kritiserer det, de ikke må. Så det er en meget fair anti-bias global leader. Yeah, right. De censurerer løbende store mængder indhold, debat om politisk sionisme på alle platforme. Bush-familien fik i 1942 under Trading with the Enemy Act, Executive Order 95-95, beslaglagt aktiver fra sit selskab Union Banking Corporation for at finansiere Hitler, men dette kritiserer ADL for eksempel ikke, selvom jøder blev dræbt af amerikanske soldater, hvilket siger lidt om den enorme dobbeltmoral og mangel på selvransagelse hos ADL. Ikke-sekterisk antinazistiske liga NANL, en division af ADL, blev grundlagt i 1933 af den sabbatianske rabbiner Stephen Weiss, som var leder af den amerikanske jødiske kongres, AGC. ADL og den israelske lobby bruger enorme indsatser på at sanktionere og føre anti-BDS, som kæmper for anerkendelse af Palæstina, og andre muslimskramme kampagner overalt i de amerikanske stater. Der er lavet nogle videoer også der, hvor man kan se, hvor de med skjult kamera afslører, at de sætter hele det her op. ADL blev grundlagt i 1913 af Benay B'rith. Ser vi lige på billedet her, en stor check til ADL. Der har man pengepungen i orden til at styre alt propaganda. ADL blev grundlagt i 1913 af Benay B'rith. Ser vi lidt om, hvem der er medierne. Ja, billedet her. Der kan man selv gå ind og... Det gennemgår jeg i kapitel 8 om netværket. Medier og internationale tænketanke. Om ind på detaljerne. Så altså Benay B'rith, den ældste jødiske serviceorganisation i verden, hvis motto er The Global Voice of the Jewish Community. Benay B'rith har stor indflydelse over lovgiver og lovhævende myndigheder i hele Amerika. Den er også forælder til Hillel, en organisation for jødiske studerende, som findes på stort set alle universitetsområder i USA. The New York Times kan kaldes en Benay B'rith-avis på grund af sit ejerskab af Sulzberger-familien, en af de førende familier af Benay B'rith Lodge nummer 1 i New York City. Det var Rabbi Alti Andelman i To Eliminate the Opiate, der påpegede, at frankisterne indførte sabbatianisme, læs på kapitel 7 om Kabbalah og det hemmelige samfund, i stor skala i jødedommen, hovedsageligt gennem reformen og konservative bevægelser, såvel som sionistiske organisationer, som den amerikanske jødiske kongres AGC. Den jødiske verdenskongres, World Jewish Congress, og Benay B'rith, hebraisk for Sons of the Covenant. Sønder pakken sagt. Benay B'rith blev oprettet i 1843 af flere tyske jøder, der boede i New York, som var medlemmer af frimureriet og fellowships, samt flere hemmelige broderskabssamfund. I 1875 blev en loge etableret i Toronto, efterfulgt kort efter af en anden i Montreal, og i 1882 af en loge i Berlin. Medlemskab uden for USA voksede hurtigt. Snart blev loger dannet i Kairo i 1887 og i Jerusalem 1888, 9 år før Theodor Herzl indkaldte den første sionistiske kongres i Basel i Schweiz. Logen i Jerusalem blev den første offentlige organisation, der afholdt alle sine møder på hebraisk.
Efter 1881 med masseindvandringen af østeuropæiske jøder til USA, sponsorerede B'nai B'rith amerikaniseringskurser, handelsskoler og hjælpeprogrammer. Dette begyndte en periode med hurtig medlemsvækst, en ændring i systemet med repræsentation og spørgsmålstegn ved de hemmelige ritualer, der er fælles for broderlige organisationer. I 1897, da organisationens amerikanske medlemskab talte lidt mere end 18.000, dannede B'nai B'rith Women i San Francisco, som i 1988 brød ud som en uafhængig organisation kaldet Jewish Women International. B'nai B'rith var til stede ved grundlæggelsen af de Forenede Nationer i San Francisco og siden da taget en aktiv rolle i verdensorganet. Interessant. I 1947 fik organisationen status som ikke-statslig organisation, NGO, og var i mange år den eneste jødiske organisation med fuldtidsrepræsentation i FN. Det krediteres med en følgende rolle i FN-kovendingen af sin resolution fra 1975, der sidestiller zionisme med racisme. I 1980 fjernede næsten alle nationer deres ambassader fra Jerusalem som reaktion på Knessets passage af Jerusalemloven, der udvidede den israelske suverænitet over hele byen. B'nai B'rith reagerede med oprettelsen af B'nai B'rith World Center i Jerusalem for at tjene som den permanente og officielle tilstedeværelse af B'nai B'rith i Jerusalem. B'nai B'riths NGO-rolle er ikke begrænset til FN og dens agenturer. B'nai B'rith har også arbejdet sammen med embedsmænd i det amerikanske udenrigsministerie, i kongressen og i udenlandske regeringer for at støtte Organisationen for Sikkerhed og Samarbejde i Europa, bestræbelserne på bekæmpelse af antisemitisme. I år 2000 fusionerede det nye europæiske B'nai B'rith distrikt med UK's distrikt og blev et konsolideret B'nai B'rith Europa med aktiv involvering i alle EU-institutioner. I 2005 bestod B'nai B'rith Europe af loger i mere end 20 lande. Her ser vi B'nai B'rith statue. Det ligner Palace Athena, som vi gennemgik i fra koloniseringen af Nordamerika, afsnit 2 i min videoserie. Står faktisk her og hejler. Så interessant i den forbindelse omkring EU. Præsidentens guldmedalje tildeles af B'nai B'rith hvert andet år for at ære modtagerens engagement for det jødiske folk og staten Israel. Vi kan se et billede, der er også en dansk B'nai B'rith Lodge, nu er det danske jødiske samfund forbund. Inden på Krystalgade, som jo selvfølgelig er beskyttet af politi døgnet rundt, fordi at der er nogen, der de er jo så forfulgte. Ja. Modtagere har inkluderet David Ben-Gurion, John F. Kennedy, det er altså den her præsidents guldmedalje for jødisk folk og staten Israel. Modtagere var Ben-Gurion, John F. Kennedy, George H.W. Bush, Stephen Harper og Golda Meir. Guldmedaljen er tildelt til den tidligere østrigske kansler Franz Brinsky, den australske premierminister John Howard, den tidligere tyske kansler Willy Brandt og de tidligere amerikanske præsidenter Harry Truman, Gerald Ford og Dwight D. Eisenhower. Et par medlemmer af B'nai Logen, Steven Soderbergh, instruktør og skuespiller Larry Brilliant, fra Google og WHO involveret epidemiolog Larry Brilliant, skrev manuskriptet til Contagion i 2011, som er en næsten præcis forudsigelse af dagens pandemi med en coronavirus, som spredes fra Hongkong og medfører samme resultat med terrorisering, lockdown, samfundsnedbrud og karantæner med mere. Lignende forudsigelser findes der utallige af massevis af spil og tegnefilm, som for eksempel The Simpsons er fuld af. Der er mange af de her videoer. Nu så jeg ind i går The Vendetta, V for Vendetta, som også viser et scenarie og der er videoserier som også forudsiger for eksempel hydroxychloroquine som midlet imod en coronavirus her. Altså ligheden er bare slående på alle mulige parametre i de her film og videoer. Også i Matrix, og man kan blive ved. Her ser vi fra Illuminati Card Game forudsigelser af
Terrorist Nuke ind i to tårne. Her fra Simpsons forudser Trump, også da han gik ned ad rulletrappen. Her fra en Johnny Bravo tegneserie, Coming Soon, to tårne i brand, og så videre. American Israeli Public Affairs Committee, APAC, fra 1953 er en lobbygruppe ud af mange, der går ind for pro-Israel politik til kongressen og den udøvende magt i USA. APAC har mere end 100.000 medlemmer, 17 regionale kontorer og en stor pulje af donorer. Kongresmedlem Brad Sherman i Californien har kaldt APAC den vigtigste organisation for fremme af USA-Israel-alliancen. Connected for Good, som vi ser her. Penta, stjernen og hexagon. Shalom, Netanyahu sidder og beder. Ja. Kongresmedlem Brad Sherman i Californien har kaldt APAC den vigtigste organisation for fremme af USA-Israel-alliancen. Desuden er organisationen blevet kaldt en af de mest magtfulde lobbyvirksomheder i verden. Man benægter på den ene side ikke, at USA er styret af israelsk lobbyisme, men på den anden side kalder man på f.eks. Wikipedia dette begreb SOG, altså Zionist Organization of Government, for tosset konspirationsteori og antisemitisme. Alt er antisemitisme og konspirationsteori, hver eneste gang man nævner nogle af dem, som sidder på magten og ejer alting. APACs tilhængere hævder, at den topartslige karakter kan ses på sin årlige politiske konference, som i 2016 omfattede både store partiers nominerede demokratiske Hillary Clinton og republikanske Donald Trump, såvel som højstående demokrater herunder vicepræsident Joe Biden, som nu er præsident, og højstående republikanere herunder Speaker of the House Paul Ryan. Så alle er repræsenteret i lommen på IPAC-lobbyisten. Netanyahu sagde ved IPAC-kongressen i 2016, Israel is literally driving the world through the 500 big tech companies. Israel is world leader in cybersecurity through Israel's smart mobility innovation. Mobileye sold to Intel, Intel Corporation er et amerikansk multinationalt teknologiselskab med hovedkvarter i Californien for $15 billion. Intel said, here are the keys to our 30 worldwide autonomous vehicle businesses. Israeli technology is running the world. Look how much they invest. En stolt Netanyahu. De er jo så meget dygtigere end resten af verden. Verdens største selskaber målt på markedsværdi fra 2006 til 2016 skiftet fra at være domineret af energiselskaber til IT-selskaber. En stolt Netanyahu konstaterede til IPAC-konferencen, at alle de største inden for IT havde deres research center i Israel. Top 10 var her Apple, Alphabet, altså Google, Microsoft, Amazon, Facebook, Johnson & Johnson, General Electric, ExxonMobil, Berkshire Hathaway Holding. Markedsværdi for disse lå på omkring 500-1000 milliarder dollars. Læs uddybende om karteller i kapitel 6. Og med den stigning af priser, der er i den slags, så ligger den ikke kun på det nu om dagen. Og det var altså 2016. Nu vi er ved rige sionister. Her er de ifølge Forbes 2019 fleste på papiret rigeste enkeltpersoner med ejerskaber på 50 til omkring 100 milliarder dollars. Jeff Bezos, hovedaktionær og administrerende direktør i internetgiganten Amazon, som han stiftede i sin garage i 1994, ejer desuden mediet The Washington Post og det private rumfartsselskab Blue Origin. Viser sig Bilderberg-deltagende og en konsulent for Pentagon. Bill Gates, Honorary Knight of the British Empire, stifteren af Microsoft, er en af verdens rigeste personer, som udtaler ønsker om global depopulation ved flere foredrag. Han er blandt andet WHO's førende donor og udvikler af vacciner og GMO, som jeg gennemgår i medicinalkvarteret i kapitel 6. Og så er Steve Ballmer, en schweizisk emigrant, aktionær, tidligere administrerende direktør i Microsoft, hvortil hans bryllups best man, Bill Gates, hyrede ham. Ballmer er ligeledes en af verdens rigeste store donor til Jewish National Fund, hvor han sidder i bestyrelsen. Mark Zuckerberg, Facebook-ejer, Phoenix SK Club og det UK-israelske Alpha Epsilon Pi Fraternity-medlem.
Her ser vi deres coat of arms. Det er altså, der har vi Genie, den franske lilje, den jødiske Judas løven og en skål i en bog med en Illuminati trekant. Og så græske, ja, og det jødiske lys. Så kan man tænke lidt over, hvad det går ud på. Ja, det ved vi, fordi det gennemgik vi i kapitel om koloniseringen af Nordamerika, om de græske broderskaber og fraternities, hvordan det er præcis efterligninger af frimurordeners samme esoterisme og hierarkisk orden, som er besætter college campuses og det amerikanske systems administration. Dem er de bredt opført og indført i, så er de ikke frimurer, så er de det i, så er de brødre af typisk de her græsk alfabets. Men det kommer vi også videre ind på. Kochbrødrene ejer Koch Industries, som producerer udstyr og kemikalier til olieindustrien og andre selskaber inden for råvareindustrien. Brødrene er i den amerikanske offentlighed kendt for at støtte den konservative højrefløj i det republikanske parti massivt. Og det vil sige, det er Trumps kampagnestøtte. Larry Ellis er en stor donor til Friends of Israel Defense Forces, der har han spyttet mange millioner i. Amerikansk militær, stiftet i 1977 softwarefirmaet Oracle Corporation. Han sidder stadig som bestyrelsesformand i den enorme virksomhed. Michael Bloomberg, som vi ser her med Trump, russisk, jødisk, polsk, ridderkommandør af det britiske imperium 2014, Fordham Jesuit University æresdoktor 2009. Trump gik også på Fordham, Harvard og John Hopkins University uddannet også, Kappa Beta Pi loge medlem sammen med alle de andre banksters, og tidligere borgmester i New York 2002-2013, hvor han dækkede over 9/11, har skabt sin formue på at være medstifter af det finansielle informations- og mediefirma Bloomberg. Larry Page, medstifteren af Google med Sergey Brin, som sidenhen har udviklet til at være en søgemaskine til at være et kæmpe teknologisk konglomerat. I dag hører Google derfor også under moderselskabet Alphabet, som har Larry Page som dets administrerende direktør. Walton-familien er hovedaktionær i den amerikanske supermarkedskæde Walmart, som er verdensomspændende under 56 forskellige navne, og specialiserer i løndumping. Walmart har destrueret utallige lokale iværksættere og virksomheder og har outsourcet en kæmpe andel af jobs og produktionsleverandører til Kina. Warren Buffett, investor, formand, hovedaktionær og CIO i Berkshire Hathaway Holding, diversificeret, er hyldet som et orakel i medierne for sine investorevner. Han lover at forære sin formue til samme gode formål som Gates Foundation, men indtil videre er den slags altid tom snak, hvor fondsmidler skifter navn uden i realiteten at skifte ejer, og hvor formålet som regel er at undgå beskatning. Han blev medlem af Yales og smed penge i de, som for eksempel Gates Foundation, til vaccineudbredelse, og han blev medlem af Yales Alpha Sigma Pi loge, da han gik på Wharton School of Economics i Pennsylvania. Der gik Trump også. Sheldon Adelson var storinvestor i Trump-kampagnen og ejer, bestyrelsesformand og direktør af Las Vegas Sands, en af verdens største casinovirksomheder i historien. I dokumentaren Nobody Speak, Trials of the Free Press blev det gennemgået, hvordan rigmanden i al hemmelighed opkøbte en Las Vegas-baseret avis, efter den havde bragt nogle kritiske artikler om ham, for dermed at lukke munden på journalisterne. Adelson, som døde i januar 2021, var også den største donor til Netanyahu's kampagnemaskiner og en af de mest indflydelsesrige businessmænd. Som sagde, at jamen, alt hvad du gør nu, Trump, for Israel, det vil du blive husket for til evig tid. Trump, som der førte hovedstaden til Jerusalem og kaldte Israel ambassaden, og kaldte Israel for
Jerusalem for Israels hovedstad og nægter en to-statsløsning i Palæstina. What a light worker. Hvad der er værd at bemærke er, at de herover nævnte omtrent har fordoblet deres registrerede formue siden de der 2019. Og at Elon Reeve Musk er skrevet direkte ind på førstepladsen her i start 2021 med ejerskab for små 200 milliarder dollars. Han er grundlægger, CEO og chief designer hos SpaceX, medstifter, administrerende direktør og produktarkitekt for Tesla Incorporated, medstifter af Neuralink og OpenAI, hvilket fortæller et eller andet om, hvilke sektorer der er værdi i, og hvor vi er på vej hen. Den androgyne, teknologiske, biometriske, medicinske chip- og vaccine-agenda via FN og World Economic Forum, med en mand som Elon Musk i front for denne her kapital. Charles Bronfman og milliardæren Lex Wexner, der opbyggede Victoria's Secret. Pink address, så kan du se her, hvordan ville det nogenlunde se ud, hvis det var transparent i kongressen. Så har du de her firmaer, som vi har gennemgået noget af her i, som jeg har været inde på. Det er at de her, den militære industrielle kompleks og de her banker og selskaber og medier, som lobbyer sig til alle, til politik i USA. Ikke nogen hemmelighed, men det har folk svært ved at forstå. Charles Bronfman og milliardæren Les Brixner, der opbyggede Victoria's Secret, Pink, Express og The Limited, optjente af de største forretningsformuer i USA, skabte i 1991 Megagroup, en hemmelighedsfuld gruppe af milliardærer, som Ronald Lauder tilhører. Gruppens medieprofiler beskriver det som en løst organiseret klub med 20 af landets rigeste og mest indflydelsesrige jødiske forretningsmænd med fokus på filantropi og jødiskhed. Altid filantropi. Megagruppemedlemmerne grundlag eller har været tæt forbundet med nogle af de mest kendte pro-israelske organisationer med støtte fra premierminister Netanyahu, skriver Whitney Webb. Grupper tilknyttet Megagroup inkluderer World Jewish Congress, hvis tidligere præsident var Megagroup-medlem Edgar Bronfman og Benai Brith, især den spin-off kendt som ADL. Bronfman-brødrene var store donorer til ADL, med Edgar Bronfman som ADL's ærværdige næstformand i flere år. Og her kan vi se netværket til child trafficking, det kommer jeg ind på i næste afsnit her om Trump og hans mafia-forbindelse også. Men altså Bronfman, Les Wexner, Megagroup, og så den vej også til, og vi har Robert Maxwell og til Epstein, Lynn Forrester, Rothschild og mange andre, Hillary og Trump og familien og Ronald Lauder, som vi ser her med Rothschild, er præsident for verdens jødiske kongres og har mange år i bånd til Netanyahu og selv påstået at have bånd til Mossad, da han i en lang tid finansierede i det israelske universitet, IDC Herzliya, som var tæt forbundet med efterretningstjenesten og deres rekrutter. 9-11 krævede en hel del forberedelse, der omfattede privatisering af World Trade Center, som var statsejet ejendom tilhørende havnemyndigheden i New York og New Jersey. For synderne var det nødvendigt at få kontrol over Twin Towers, så nedrivningsteamene kunne få adgang til bygningerne for at placere eksplosive materialer. Dette ville have været umuligt, hvis tårnene var i havnemyndighedens hænder. Ronald Lauder ledede de to kommissioner under guvernør George Pataki, der pressede på for privatisering af World Trade Center. New York State Commission of Privatization og New York State Research Council on Privatization, skriver Bolin på sin hjemmeside. Ronald Lauder har også arbejdet med russisk-jødiske Chabad Lubavitch-formål sammen med Roman Abramovich og andre russiske oligarker, som f.eks. diamantkongen Lev Leviev. Nu kommer vi også videre ind på. Ronald Lauder er også en nær ven og donor til præsidentkampagnen for Donald Trump. De gik på Wharton School of Economics, University of Pennsylvania sammen i 1960'erne og delte de samme sociale og politiske kredse i New York City. Formanden for havnemyndigheden under 9-11 var jødiske Louis Eisenberg, som var udenlandsambassadør til Italien og Kypern i Trump-administrationen indtil 2021. Her ser vi Trump med Eisenberg. Så wake up alle trumpister og se connection, men det er det, jeg kommer til at gennemgå.
meget om de næste 30 sider. Så Israel og 9/11. Ser vi lige lidt billeder her til sidst. Der er kun en grund til, at du tror på en officiel forklaring. Det er, fordi du er blindt stoler på din regering og ikke har gjort nogen som helst form for research. Vågn op, folkens. At the time when people should be rising up in solidarity against corrupt politicians and banksters, people instead of pointing the blame at their victims, the unemployed, the underpaid and the homeless. Du vil ikke sende dine troops afsted i fremmede lande for meningsløse krige baseret på penge og olie og løgne.